Ja, så er det lige tid til en gang morgenkaffe mere her. I går så jeg inde i gruppen, der var forskellige spørgsmål, og dem ville jeg egentlig godt sådan lige komme ind og røre lidt ved. Og så vil jeg godt fortælle lidt om, hvad der sådan har været på bedingen her i det sidste års tid. Allerførst, når jeg sidder og læser, at der er nogen, der er enormt bekymret over deres pension og over at der bliver foretaget reduktion i ydelser og alt sådan noget på grund af, at man har indtjening. Jeg forstår godt den der usikkerhed. Jeg sidder bare og tænker, at vi sidder og snakker om en andel til 1.200 kroner, hvor at et afkast på for eksempel 8,3% vil give 100 kroner om året. Det tror jeg simpelthen ikke på, at det sådan generelt bør vælte noget derhjemme. Eller herhjemme i Danmark. Men jeg ved det ikke, og det er selvfølgelig nogle ting, der skal undersøges, fordi at der er nogle underlige regler på mange områder. Men jeg mener, vi holder tingene nede på niveau, så alle kan være med. Det er i hvert fald det, der er målet med det. Så på det område, så lad os få tjekket ud, om der er nogen, der har nogle indvendinger imod, at man ejer en andel af en virksomhed. Og måske tjener 100 kroner på det her måde. Det er sådan den allerførste del. Den næste del, jeg vil sige, det er, at nu sidder jeg og kigger på alt det her med ejerandel og så videre. Og det bliver sådan, at brugere får adgang til at kan få op til 50% af andelene. Det vil sige, at 50% af andelene, de er simpelthen lagt ud til, at det er folk, der benytter cannabinoider, som har adgang til det. Derudover så har jeg så tænkt mig, når selskabet etableres, at også inddrage for eksempel nogle af vores samarbejdspartnere, landmænd, producenter, i den udstrækning, som vi kan se, at det vil kunne være til gavn for os alle sammen. Så allerede fra starten, så hæver vi kompetencerne omkring det vi kan gøre, og så kan vi begynde at lave nogle af de her forskellige former for ansøgninger. Lige nu, der har vi 5 produkter på bedingen til registrering, stille og roligt. Og det bliver så det, vi gør ned igennem med KAFO, og det kan lade sig gøre på tilsvarende vis her i Danmark. Vi skal bare stå sammen om det. Tidshorisonten for det her, det er stadigvæk omkring 21. juli, inden jeg har noget på papir. Jeg bliver nødt til at tage nogle revisor og advokater og noget i ed, inden at vi begynder at lave nogle ting, vi skal skrive på og betale på og sådan noget. Ja, det har været en lang morgen. Jeg var tidligere op, der bliver godt nok tidligt lyst her i Danmark. Så det var fint. Men bliv ved med at sende nogle spørgsmål igennem, hvis det er, sådan at vi kan forholde os til nogle af de ting. Lige nu, der vil jeg bare sige, at jeg er super optimistisk med de muligheder, vi har, ud fra de nye regler, som er lagt på bordet. Så lad os stå sammen omkring det her, få det til at ske. Lad os vise dem ting, de kan gøres på en anden måde, fordi det kan vi med den stemning, der er her i kampagnegruppen. Tak skal I have. Kan I have en god dag. God bedring.